På søndag er der partnerklubbernes dag på Aalborg Portland Park, og en af de nominerede til årets partnerklub er Støvring IF. Jamen det er vi da rigtig glade for og stolte over, at vi på den måde har udmærket os som en af de klubber, der har været nogen, der har lyst til at pege på. Så det er vi rigtig stolte over. Støvring IF er en af 118 nordjyske partnerklubber i AaB og fælles nordjysk fodboldsamarbejde, hvorigennem der blandt andet arrangeres talenttræning for de dygtigste U10 til U12 spillere. Først og fremmest så giver det en fællesskabsfølelse i nordjysk fodbold, at Nordjylland ligesom står sammen. Og så giver det jo også, nu er vi så heldige, at vi også har fået lov at være vært for Talent- og Teknikskolen her om fredagen. Der synes jeg, det giver også et rygklap, både de spillere, vi har med på diverse talent- og teknikskole, træning og topcenter osv., men det giver også en eller anden form for samhørighed, synes jeg. Markus Hannesbo kom til AaB fra Støvring IF, som også har flere tidligere spillere på de bedste hold på AaB Akademiet. Så de unge spillere i Støvring har nogle lokale spillere at se op til i AaB. Jamen, jeg synes egentlig, vi har mange at spejle os i, og dem der så de næste, der bliver U13, og de næste, der så bliver U13 om et år igen osv., de har hele tiden nogen, de kan spejle sig i, fordi vi har næsten på alle årgange en spiller eller to. Vi er rigtig stolte over hver gang, at der er nogen, der kan bruges på højeste niveau. Det tager vi som et kæmpe rygklap eller skulderklap, og først og fremmest til dem, der har haft med børnene at gøre ude på banen i oftest jo 5-6-7 år, inden at de kommer ud til AaB. Det er vi rigtig stolte over, og vi ønsker dem altid held og lykke og velkommen tilbage, hvis ikke det går. En af grundene til, at Støvring IF er nomineret, er der stor udvikling i antallet af medlemmer. For det første, så er det jo en by i vækst, og det smitter selvfølgelig af på os. Men vores vækst overgår ligesom byen, så det gør den, fordi at vi har en helt fantastisk skare af frivillige trænere, som laver et fantastisk miljø for primært vores børne- og ungdomsspillere. For et år siden, der rundede vi for første gang nogensinde 750 medlemmer, og i dag der er vi 879, sådan dags dato. Så vi vækstede på et år, der har vi vækstet 16%. Det er vi rigtig, rigtig stolte over. Hos os, der er der plads til alle. Og alle er lige meget værd hos os. Det er ikke alle, der er lige dygtige til at spille fodbold, men de er lige meget værd, og det tror jeg på, at der er nogle gode værdier i, at vi på den måde kan løfte tingene sammen med flok, uanset om man er høj eller lav, eller dreng eller pige, eller tyk eller tynd, eller rød eller gul, så er der noget for alle.